Dette forsøg demonstrerer, hvordan bandager med hydrofiberteknologi former sig efter sårfladen, der hvor sår og bandage mødes. Vi skærer strimler fra 2 bandager. Først Aquacel med hydrofiberteknologi, derefter alginatbandagen Sorbsan. Vi placerer små stykker grisemave på den indvendige side af 2 forskellige petriskåle. Dette simulerer en sårflade. Herefter lægger vi 2 stykker bandage med samme størrelse. Det ene stykke er Aquacel-bandage med hydrofiberteknologi, og det andet stykke er alginatbandagen Sorbsan på grisestykkerne i hver sin skål. Bandagerne fæstnes med endnu en bandage i henhold til producenternes instruktioner. I dette tilfælde bruges Duoderm Extra Thin som topbandage. I tør tilstand ser der ikke ud til at være tæt kontakt i nogen af skålene. Nu stikker vi en kanyle gennem hvert stykke grisemave, således at nålen hviler på sårets overflade. Den farvede fysiologiske saltopløsning, der pumpes gennem kanylen, simulerer væske fra såret. Vi kan tydeligt se, hvordan Aquacel-bandagen med hydrofiberteknologi begynder at omdannes til gelé og former sig efter den simulerede sårflade, og derved opnår tæt kontakt mellem bandagen og såret. Der er ingen luftlommer eller hulerum mellem bandagen og såret. Sorbsan-bandagen derimod opnår ikke tæt kontakt med sårfladen. Der er en sø af væske samt luftlommer mellem bandagen og sårfladen. Den tætte kontakt med sårfladen, som Aquacel-bandagen med hydrofiberteknologi opnår, forhindrer hulrum, hvor bakterier trives. Den gelerende bandage danner på sårets overflade et varmt og fugtigt miljø, der er gunstigt for sårheling. Dette forsøg viser, hvordan bandager med hydrofiberteknologi former sig efter sårfladen, når sår og bandage mødes. I dette tilfælde sammenligner vi Versiva XC-bandage og 2 skumbandager, Alevin-bandage og Mebilex-bandage. Først pakker vi Versiva XC-bandagen ud og klipper en stribe af. Derefter åbner vi og klipper et lignende stykke af Alevin-bandagen. Til sidst pakker vi Mebilex-bandagen ud og klipper et tilsvarende stykke. Herefter placerer vi små stykker grisemave på indersiden af 3 separate petriskåle. Dette skal simulere sårfladen.
Herefter lægger vi bandagestykkerne af samme størrelse. Først et stykke Versiva XC-bandage med hydrofiberteknologi, dernæst et stykke Allevin skumbandage, og til sidst et stykke Mepilex skumbandage over grisestykkerne i hver skål. Bandagerne holdes på plads med kirurgisk tape i henhold til producenternes instruktioner. I tør tilstand er der tilsyneladende kun lidt kontakt mellem bandage og sår i alle skåle. Nu skubber vi en kanyle gennem hvert stykke grisemave, således at kanylen hviler på sårets overflade. Væske pumpes gennem kanylen for at simulere væske fra et sår. Vi kan klart se, hvordan Versiva XC-bandage med hydrofiberteknologi absorberer den simulerede sårvæske og danner en sammenhængende gelé. Vi kan se, at geléen begynder at forme sig efter den simulerede sårflade, og der er tæt kontakt mellem bandagen og såret. Der er ingen luftflommer eller hulrum mellem bandagen og såret. Derimod danner ingen af de to skumbandager, Allevin og Mepilex, tæt kontakt med sårfladen. Der er en sø af væske og luftflommer mellem bandagerne og sårfladerne. Den tætte kontakt til sårfladerne, som Versiva XC-bandagen med hydrofiberteknologi er i stand til at opnå, fjerner hulrum ved sårets overflade, hvor bakterier ellers kan trives. Geléen danner ved sårets overflade et varmt og fugtigt miljø, der er gunstigt for sårhelingen.